Jeg blev syg pludseligt. Altså, det var for, som et lynnedslag. Mit første sår, det får jeg i sommerferien 80 på min knallert, hvor jeg brænder mig. Og det vil så ikke hele. Så jeg har stort set haft sår der næsten hele livet. På det tidspunkt, der følte jeg mig meget anderledes. Når jeg har haft store plamager og sår fra knæene af og ned på begge ben, så har det været en fuldstændig vanvittig smerte. Da det var rigtig slemt, inden jeg kom på Bispebjerg, der skiftede jeg forbindingerne dagligt, og det tog op til 2-3 timer per gang. Men det fik vi styr på Bispebjerg og nogle gode prøver. Siden jeg prøvede det for første gang, der har min ben været hele. Min ben har faktisk været hele op ud i et eneste sår i halvanden år. Lidelsen har jeg jo aldrig overvundet. Den er der, og den vil være der resten af mit liv. Jeg har bare lært at håndtere den. Hvis ikke jeg havde et job, hvor jeg havde noget tankevirksomhed på andet end min sygdom, så ville jeg være meget hårdere ramt, er jeg sikker på. Altså, min kone har jo været, vi har været sammen 31 år, og uden hende var det aldrig gået. Altså, hun har været helt fantastisk, den største hjælp. Jeg har arbejdet rigtig meget også for at flygte lidt for den syge Flemming et eller andet sted. Det er det der kampen, det er det der flugten, det er at holde i ave hele tiden, så jeg forbliver den raske Flemming.